Hej og velkommen til Kartonshoppens guide video. I dag vil jeg vise, hvordan du monterer skær og afstandskamme på din Oster A6 trimmer. Det første du gør, det er at lokalisere skærholderen. Den var der. Det næste du gør, det er at du tager fat i dit skær, sætter det på, så det sidder sådan her. Herefter tænder du for trimmeren på trin 1 for at sikre, at den sætter sig ordentligt fast. For at montere din afstandskam, starter du med at finde de små tapper, som sidder nede i bunden. Og de her tapper hægter du så fast på bagsiden af skæret. Og det smarte ved de her afstandskam, det er, at de har en fjederfunktion, som gør, at du kan hive i dem, og simpelthen sætte den i spænd på skæret. Og det gør den nu. Nu sidder den fast. For at tage den af igen, gør du det samme. Du trykker ind på siden og hiver frem og løsner den. For at afmontere klippeskæret, skal du finde udløserknappen. Den trykker du ind, og så kan du vippe klippeskæret op, og så kan du lige så nemt pille den af igen. Whoopty. Inden du løsner skæret, skal du sikre dig, at den er skubbet tilbage. Hvis ikke den er skubbet tilbage, kan den være stram og nærmest umulig at få af. En vigtig ting at nævne er, at hvis skærholderen er klappet i, er den meget svær at få op igen. Men hvis du har en form for spidstang eller lignende, kan den nemt vippes tilbage. Nu er du klar til at komme ud og klippe din hund. Rigtig god fornøjelse.